tragisk. Lørdag aften forsvandt en dreng ved navn Hilmar Eriksson i en lille udkantsby i Sverige. Drengen blev først fundet mandag aften liggende bevidstløs i en kompostbund. Vi har besøgt gerningsstedet. Hvordan ser det ud ude ved dig, Martine? Hej, jeg hedder Martine Nielsen, og jeg står nu her i Tydal, hvor Hilmar Eriksson i går blev fundet bevidstløs. Hilmar Eriksson var blevet tæsket og sparket til. De sidst troede, han var død. De efterlod ham i dette kompostbunden hos deres borgmester. Hilmar Eriksson blev straks fragtet til hospitalet, hvor han senere hen døde. Vi er nu taget til et hospital i Sverige, hvor vi har fået lov til at stille nogle spørgsmål til FORCE, som har efterforsket sagen af Hilmar Erikssons svigermor. Hvordan fandt de Hilmar? Vi forhørte rigtig mange, og så fik vi en hint om, at der var han forsvandt. Så vi gik bare ud og ledte der med hunde og dykker, og det var sådan, vi fandt ham. Hvordan var Hilmar Erikssons tilstand, da I fandt ham? Han var bevidstløs, da vi fandt ham, efter at blev sparket og slået. Hvordan ser du på lørdagens handlinger? Jeg er meget chokeret over, hvordan det endte. Men jeg tror, det er fordi, at han var en af de få, der turde sige fra imod nynazisterne. Hvem var det, der overfaldt Hilmar Eriksson? Det må vi ikke udtale, før sagen er færdig. Hvordan ser du på lørdagens handlinger? Ja, jeg synes jo selvfølgelig, det er dybt tragisk. Jeg er jo nærmest i chok. Han var sådan en god dreng, Hilmar. Han kunne aldrig gøre en kat fortræd. Så det er så meningsløst, og jeg forstår det stadigvæk ikke. Hvordan var dit forhold til Hilmar Eriksson? Jamen, jeg havde et rigtig godt forhold, som jeg har sagt før. Jeg holdt virkelig meget af ham. Han har betydet rigtig meget for min datter Elle. De var et rigtig godt par. Jeg synes måske, det var lidt tidligt, at de sådan blev kærester. Men skulle jeg have en svigersøn, kunne jeg ikke få nogen bedre. Hvordan vil du hjælpe Ellen gennem sorgen? Altså, jeg vil selvfølgelig forsøge at snakke så meget med hende, som jeg kan. Jeg kan jo ikke fjerne hendes sorg, men jeg kan jo i hvert fald være med til måske at dulme den lidt. Der kommer til at gå noget tid, før hun bliver sig selv igen. Og det var så endnu en tragisk historie om et overfald på en helt uskyldig dreng. Overfald er vi begyndt at se mere og mere til i Danmark. Det var alt, hvad vi havde i aften. På gensyn.